Velkommen til denne videotutorial, hvor jeg vil vise jer, hvordan man navigerer rundt i jeres model eller jeres virtuelle miljø her i Ecotect, i jeres 3D-editor og i Visualize. Når I kigger her i 3D-editoren, så vil I se, at I har jeres nordpil, I har jeres koordinatsystem. Det koordinatsystem, det kan jeg flytte rundt herinde, og det er sådan ved nogle af de funktionaliteter, som jeg senere vil vise specielt hernede i jeres Object Transformation, at man kan bruge simpelthen det her punkt her til at spejle eller på anden vis ekstrudere eller rotere sine objekter omkring. Så derfor er det meget rart, at man lige kan flytte rundt på det på den måde. Nu går jeg ned i jeres Display Settings. Der har I mulighed for at vælge, hvordan jeres miljø hernede skal se ud. Lige nu står den på det, der hedder Ground Plane. I kan også vælge, hvor store jeres grid punkter skal være, alt efter hvor stor en bygning I skal tegne op. Hernede, der kan I også vælge kompas. Så har I simpelthen jeres kompas med herinde. I vil se, at I også har det med. Oh. Det kom sgu ikke med her. Der skal jeg lige over vælge det igen. Jeg siger kompas, visning og tilbage igen. Eller jeg kan vise en 3D-baggrund, som viser, hvor højt jeres grid, som de her for det står. Det er specielt vigtigt ved en vindanalyse, hvor man normalt simulerer eller får sine vindpåvirkninger i en 10 meters højde. Og jeg har også simpelthen en boks, et 3D-miljø, som I kan komme rundt om her. I har også mulighed for at lægge billeder ind og så videre. Det vil jeg også komme tilbage til. Jeg vælger, det er lidt hvad man har lyst til, men jeg vælger det der så ground plane og navigerer i her. Så navigerer I ellers med højre musetast ned og drejer og zoomer med at scrolle på hjulet, eller I kan holde shift nede og holde højre musetast ned og simpelthen køre frem og tilbage med musen, og så vender I tilbage. Og så har I selvfølgelig også adgang til zoom her, hvor I slipper for shift, eller I har den her rotate og escape, så er I tilbage igen i basis navigeringen. Så det er den måde, man navigerer på i Ecotect, og på samme måde i Visualize har vi jo så de toolbars, der man stort set kun navigerer og lægger data ned over sin model i Visualize, så er det de toolbars, der er til rådighed herinde. Når vi kommer til selve modelleringsdelen, så vil jeg vise jer, hvordan helt specifikt vi bruger den, og hvordan vi kan bruge nogle forskellige tilgange til at bruge den.